Ja, goddag. Jeg hedder Andreas Løvets. Jeg er fra Rødkilde. Mange vil nok tro, at det er en kampagne for at søge om optagelse i mimer, men det er det ikke. Det er en kampagne mod mimer, fordi mimer stinker max. Ja, det synes jeg faktisk også. Altså, i starten var det fint nok, ikke også? Men siden der er 90'erne, ikke også? Så er det bare som om folk de er blevet ligeglade, og så er de bare gået sådan totalt ned ad bakke, ikke også? Så vi er nødt til at starte forfra. Det er vi. Og for at demonstrere, hvor det vi synes mimer er, så har vi så valgt at se, hvor langt vi kan være inde i en legetøjsforretning, før vi bliver nødt til at gå ud igen. Så kan jeg lære det. Altså, jeg synes, det er lidt typisk mimer. Altså, det er jo mimer, der står for det her, ikke? Og det er jo altså dem, der kommer til at se det. Det er bare barnligt, det her, ikke? Altså, jeg synes, det er en lille smule useriøs, Nathan. Du er en smule useriøs. Hvorfor gør du overhovedet sådan noget her? Så. Ej, det her det var altså bare for pinligt. Jeg siger, du skal køre. Ja, vi er jo meget fattige, så vi har fundet en genial måde at se fjernsyn på, uden at bruge penge på det. Vi går ind i Fona, og vil se, hvor lang tid vi kan se fjernsyn, inden vi bliver smidt ud. Og hvad det har med mine at gøre, det ved jeg ikke, men de stinker max. Fredag aften. Ej, vi taber ikke siden. Har du et spillet Yatzy med? Har du spillet det? Har du spillet Yatzy? Jeg ved ikke. Hvad sker der der? Har du spillet Yatzy? Hvad sker der der? Har du spillet Yatzy, vi gør noget? Prøv lige at høre efter, hvad jeg siger til dig. Hvad sker der der? Er det fordi, vi gerne vil lave sådan en forbrugerundersøgelse om... Vil du godt pille det der af og fedte af med det samme? Om fjernsyn. Altså det er i orden, de kommer fra en forening, der hedder AGB. Vil du godt fedte af med det samme? Tror du... Hvad tror I har gang i? Nej, det er fordi, vi er gerne vil lave sådan en forbrugerundersøgelse. Så det er vi altså meget ked af Fra en forening, der hedder Vil du godt AGB. fedte af med det samme? Vi går af. Og det er lige nu. Det er vi meget ked af det. Ikke? Hvad har I gang i? Jamen altså, vi har fået tilladelse til at lave den her forbruger. Nu har I da røv. Altså, vi prøver at se, hvor langt Farvel. så en forening kan tillade, at folk spiller jazz inden deres forældre. Altså, det er en protestvideo mod mimer. Slet og ret. Så hvis I tror, at I skal stemme på os, for at vi kan være med i mimer, så lad være. Lad være med at stemme på os. Stem på os, hvis I synes, at Frederik og mig, vi skal lave vores eget festudvalg. Ja. Kunne du ikke bare låne os i kamera, Kasper? Ja, Kasper. Det var lidt af en brøler.